Velkommen til mit podcast med titlen Fra forsvar til forlystelse, Voldenes sløjfning og parkernes opstandelse. Jeg hedder Piet Rift, og over det næste stykke tid vil jeg fortælle om Københavns gamle voldanlæg og omdannelsen af dette til de fire parker, man under tiden kalder Københavns grønne bælte. Egentlig er det jo slet ikke fire parker, men retter en park, to haver og et anlæg, som i dag pryder byen. Men for at gøre det lidt lettere, kalder jeg dem nu parker. Jeg vil fortælle om pakkerne en efter en, som gik man rundt om det gamle København langs de gamle volde. Jeg starter derfor med Tivoli, og herefter fortsætter jeg med uret til Ørstedsparken, videre til Botanisk Have og afslutter med Østre Anlæg. Undervejs vil jeg også fortælle lidt om Københavns volde, samt deres historie, og til slut lidt om, hvorfor man valgte at bruge det gamle voldanlæg til parker og haver. Vi starter med Tivoli, eller rettere Carstensens Tivoli. Georg Carstensen var nemlig navnet på iværksætteren, som lod Tivoli opføre i 1843 på den ydre vestlige kant af den vandfyldte stadsgrav. Omtrent der, hvor den halvdel af Tivoli, der ligger mod hovedbanegården, ligger i dag. Dette område var dengang under militærets kontrol og blev kaldt Glaciset. Det var et område modsat Voldene, som startede på den anden side af Stadskraven og gik nogle 100 meter ud. Her var der ellers normalt fuldkommen blotlagt for at skabe bedre udsyn fra Voldene. Siden 1810, kort efter Københavns voldsomme bombardement fra engelsk side, var demarkationslinjen, den linje som angav, hvor tæt på byen man måtte opføre permanent bebyggelse, blevet rykket helt ud til falkoner Allé og Jagtvejen. Dette var blandt andet fordi englænderne ved hjælp af beskyttende bebyggelse var nået meget tæt på voldene. For at forhindre dette i fremtiden var det inden for demarkationslinjen udelukkende tilladt at opføre bygninger fortrinsvis konstrueret af træ, så de hurtigt kunne nedrives eller brændes, og kun med militærets tilladelse. Overraskende nok fik Carstensen altså tilladelse til at bygge sin forlystelseshave i 1843, hvor militæret ellers stadig vogtede skarpt over demarkationsterrænet, men dog udelukkende i træ. Dette valg af byggemateriale kan man argumentere for at blevet til lidt af en tradition i Tivoli, hvor mange af de senere, selv moderne konstruktioner også er udført i træ. Tivoli eksisterede der på Stadskravens bred indtil 1880'erne, da denne strækning af Vestervold, Københavns vestlige voldanlæg, blev fjernet. Herefter antog haven en lidt anden form og endte med at brede sig ud over den opfyldte stadsgrav. Dog med undtagelse af havens sø, som faktisk er et levn fra den gamle Stadskrav. Dengang var haven flankeret af Vesterbros passage mod nord, der hvor Vesterbogade ligger i dag. Denne var ment som en pragtgade i parisis stil, med koncertsteder, hoteller, caféer og fashionable restauranter samt monumentale bygninger, såsom Tivoli's umiddelbare nabo, Industriens Hus, hvoraf den første inkarnation blev opført i 1872. Tivoli og Vesterbros passage blev hurtigt et enormt populært tilflugtssted for københavnerne. En skikkelse man var garanteret at støde på i dette nye festlige område af København, var flanøren. Flanører oversættes bedst til dandy eller måske en dagdriver, selvom det giver en noget mere negativ betydning. Flanøren kan på sin vis beskrives som datidens hipster. Altid med på den nyeste måde, og altid på udsigt efter en ny, og helst gratis, fest, hvor han kunne flashe sine ekstravagante klæder og imponere damerne. Og ligesom hipsterne i dag, var byens parker og haver, også et yndet tilholdssted for flanøren. Dog var flanøren, igen ligesom nutidens hipster, ikke lige vældigt af alle. Skulle man rigtig ud og flanere, var der jo hverken tid til arbejde eller studier. Derfor blev flanørens ry også en smule blakket blandt de mere hårdarbejdende og seriøse borgere. Haven var altså et hit blandt de eventyrløsne københavnere og at dømme på de glade skrig, man ofte kan høre i havens nærhed, er den det også den dag i dag. Går man fra Tivoliudgangen til Vesterbrogade og ned mod Rådhuspladsen, rammer man først på pladsen en såkaldt nulpunktsten, som står der, hvor Vesterport i sin tid lå. En vestlig åbning i Københavns forsvarsværker har eksisteret siden middelalderen, men det var først efter den seneste modernisering af voldene i 1668, i gang sat af Christian den 4., at porten blev flyttet hertil fra sin gamle position ud for Vestergade. Vesterport var, om end ikke den kønneste, den mest trafikerede af byens gamle porte. Det var nemlig her størstedelen af de sjællandske bønder kom til byen med varer. Også udenlandske rejsende, som kom sydfra, benyttede oftest denne port. Kom man udefra, skulle man først passere en aksisebåd, som lå cirka der, hvor industriens hus i dag befinder sig. Her blev ens varer vurderet, og man skulle betale aksise, en slags skat af de medbragte varer. Dette fik man så en kvittering på. Derefter kunne man fortsætte over en bro til Ravellinen, en lille ø midt i stadsgraven, hvor de så kaldte posekikkere møjsommeligt kontrollerede, at alt man medbragte svarede til det just beskattede registreret på kvitteringen. De havde endnu hunde til at opsnuse eventuelle glemte skinker under eller inden i vognens konstruktion. Derefter skulle man kunne hjælpe med igen have pengeposen frem. Denne gang for at betale bompenge for passage ind i byen. Først derefter kunne man fortsætte over endnu en bro til selve Vesterport, og derpå flux videre til Gammeltorv for at afsætte sine varer. På rigtig travle dage kunne der være en kø af vogne fra Ravelinen og helt ned forbi Frihedsstøtten, eller endnu længere. De andre byporte havde samme system. Dette forhatte beskatningssystem blev bibeholdt helt indtil kort før militærets exit fra voldområdet i 1856 og portens nedlæggelse sidst i 1850'erne. Går vi nu et stykke videre op ad den gamle Vestre Boulevard, i dag H.C. Andersens Boulevard, kommer vi til Jarmers plads, hvor resterne af Jarmers tårn står. Det er interessant, fordi det giver os et glimt af det endnu ældre fæstningsværk, som bestod af høje mure og tårne. Dette måtte vi i plads for de brede jordvolde efter brugen af kraftige kanoner, der med en enkelt fuldtræffer kunne skabe store huller i selv de mest solide mure, vandt indpas i Europa. Navnet Jarmer er forresten en forvanskning af Jaromar, en vendisk altså nordtysk, fyrste, der i 1257 under et angreb på København skulle være brudt igennem muren på netop dette sted. Tårnet har haft en fætter lidt nede Nørre Voldgade, nemlig Hanetårnet, som i dag blot er markeret ved en brostenscirkel i vejen. Det måtte fjernes både på grund af gennemførelsen af Boulevardbanen, togbanen der går under jorden her, og gennemførelsen af Nørre Voldgade, også kendt som Boulevarden i området her omkring har en lille park engang været at finde, dog kun i forholdsvis kort tid. Ikke mange, selv blandt københavnere, kender til navnet Aborgparken. Anlagt i midten af 1880'erne af er landskabsgardneren Henrik Flint, som også stod for Botanisk Have, Ørstedsparken og Lange Linje. Der er desværre ikke så meget at sige om denne kortlivede park, andet end, at den er en historisk lærestreg om kortsigtet byplanlægning. Parken måtte gradvist files ned fra alle sider og til sidst sløjfes helt for at give plads til togbane, gader og bygninger. Går vi nu endnu et stykke videre ned af H.C. Andersens Boulevard til krydset med Nørrefej Marksgade, kan vi komme ind i Østersparken af hjørneindgangen her. Og nu vil jeg forlade hjemmets trygge rammer for at gå en tur i parken. Nu står jeg så her i Ørstedsparken, nede i hjørnet ved indgangen, som jeg nævnte tidligere. Jeg har tænkt mig at øh, gå en tur rundt i parken og øh, fortælle lidt om den undervejs. Ørstedsparken blev anlagt i årene 1876-79 af den førnævnte Henrik Flint. Voldområdet her, hvor Hans Bastion og en sektion af Stadskraven i sin tid lå, måtte modelleres ganske meget om for at skabe parken. Dog lykkedes det da Flint at skabe en skøn lille park i engelsk stil, og han formåede i år, med stort besvær, at bevare en del af træerne fra det gamle terræn. Også søen i denne park er et levn fra stadsgraven. Over søens udformning er det muligt at se, hvor Hans Bastion har stukket ud i graven. Bastionerne var fremskudte dele af volden, hvorfra man kunne dække de nærliggende flade eller kortiner af volden. Til hver side under et angreb eller en belejring. På disse bastioner stod også møller, som kunne høste meget vind på de højtliggende volde og samtidig male korn for byens indbyggere. Så nu er jeg efterhånden kommet ud på broen over Parken Sø, og til broen hører en lidt sjov historie. Dengang Nørreport, som den første af portene blev revet ned, skabte det et kæmpe hul i Nørrevold, som blev kaldt Nørreports Gab. Da porten stadig stod, kunne man ride langs toppen af volden over porten. Men det var selvfølgelig ikke længere muligt efter nedrivningen. Det skulle kong Frederik den 7. efter sine have været noget utilfreds med, eftersom han yndede rideture langs toppen af volden. For at det fortsat skulle være muligt for kongen at ride langs voldens top, konstruerede sin jernbro over gabet. Da voldens nedrivning rigtig gik i gang i løbet af 1870'erne, blev denne bro altså genbrugt her til parken. For uden et par reparationer og forbedringer, er det altså den selv samme bro, Frederik den 7. så ofte har benyttet sig af. Inden Ørstedsparken overhovedet kom på tegnebrættet, lå der faktisk også en bro, som gik over stadskraven på det gamle voldanlæg cirka her. Det var Tejlgårdsbroen, navngivet efter Tejlgårdsstræde, som militæret ganske ekstraordinært tillod opført i 1853 som en lille smutvej ud til Ladegårdsvejen, der i dag hedder Gyldenløvesgade. Nu er jeg så småt kommet over på den anden side af broen, og øh, her øh, lidt længere oppe kan jeg skimte statuen af Hans Christian Ørsted. Den er udført af Jens Adolf Jerichau, og blev faktisk opstillet herinde, inden parken fik sit navn, eller inden den overhovedet var færdig faktisk. Senere hen besluttede jeg at kalde parken for Ørstedsparken, ikke kun for den berømte fysiker, men også for hans broder, Danmarks tredje statsminister, Anders Sandø Ørsted. Som jeg går her langs parkens buske, springer en anden del af parkens historie til tankerne. I dag er Ørstedsparken en dejlig lille firkant med grønt omgivet af nogle af Københavns mest trafikerede gader. I dagtimerne kan man se alt fra pensionister til børnefamilier og nyforelskede par gøre brug af parken. Men i aften og i nattetimerne er det et øh, lidt andet klientel, der tager over. I disse timer af døgnet er parken nemlig et populært cruising sted for Københavns mere eventyrløsne homoseksuelle, hvor de kan mødes og nyde hinandens selskab. Faktisk skulle aktiviteterne her i parken har været så almindelig i begyndelsen af 1990'erne, at organisationen Stop Aids opsatte små kurve med kondomer og glidecreme rundt omkring på parkens træer. Denne form for benyttelse af parken har Københavns kommune dog ikke været så glad for, hvilket i 2001 medførte, at nogle af de mest velbesøgte buskager i parken blev enten ryddet eller kraftigt beskåret, til stor protest fra byens bøsser. Faktisk tyder noget på, at brugen af Østersparken som mødested for homoseksuelle går temmelig langt tilbage. En år tilbage til før parken blev anlagt, og Hans bastion stadig stod som en del af volden. Wilhelm von Rosen fortæller i sin bog månens kulør om et forbudt, men yderst lidenskabeligt stævnemøde mellem Peter Hansen, en gift 43-årig opvarter, og Lars Hansen, en 39-årig kasketmager overværet af politibetjent Jacobsen på Hagens Bastion den 5. maj 1865. Så nyt eller unormalt kan man vist dårligt kalde denne form for brug af parken. Nu vil jeg smutte ud af parken, øh, ud af udgangen hen mod Israels Plads, og øh, den kan jeg så fortælle lidt mere om hjemme fra min egen stue. Går man ud af Ørstedsparkens østlige udgang, kommer man op på Israels plads, der tjente som Københavns grøntorv i årene 1889-1958. Også her har volden stået stolt i fordomstid, men området blev komplet jævnet med jorden til fordel for bebyggelse. Går vi ned mod Frederiksborggade, ses Torvehallerne, som faktisk ikke er så nyt et påfund, men har planer, der går helt tilbage til 1980. Med et smut ned gennem Linnesgade kan vi nu se Botanisk Have lige for. Og går man til højre langs Godersgade, kommer man ned til krydset ved Nørre Voldgade, hvor der er en indgang i hjørnet af haven. Inden jeg fortsætter med at fortælle om Botanisk Have, vil jeg dog lige sige lidt om Nørreport. Nørreport var den prægtigste af portene, og porten kongen brugte på vej ind og ud af byen, men også porten, der først blev reddet ned. Den forsvandt i 1856, til ganske stor glæde for den menige københavner. Bompenge samt posekikkeriet var blevet afskaffet, men man kan forestille sig, at københavnerne ønskede sig helt fri for dette symbol på det forhatte system. Desuden var der nu også langt mere plads til passager, af vogne, ryttere og fodgængere. Nørreport stod cirka på det lille stykke af Frederiksborggade, der har en halvdel af Nørreport Station til hver sin side. Men det var jo Botanisk Have, vi kom fra, eller rettere skulle til. Går man til højre, langs kanten af haven, får man hurtigt et udsyn over havens sø. Og ja, du gættede det, der er igen tale om en rest af stadsgraven. Botanisk Have var den første af de fire anlæg, Henrik Flint stod for, og den stod færdig i 1878 denne side af haven er noget højere end den ud mod søerne, og dette skyldes faktisk, at volden i sin tid lå her langs med Nørre Voldgade. Går man nu videre langs havens sydvendte side, kan man muligvis skimte det gamle observatorium, tegnet af arkitekten Christian Hansen og opført fra Københavns Universitet i 1859-61. Observatoriet blev i sin tid opført på Rosenborgs bastion, inden botanisk have blev skabt, og står derfor noget højere end det omkringliggende område. Går man mod uret rundt om søen, kommer man snart til væksthusene og det store palmehus, konstrueret af Slotskartneren Tyge rute med hjælp fra den allestedsnærværende entreprenør I.C. Jacobsen, som faktisk var specialist i jernkonstruktioner og varmeanlæg. Skulle man vælge at slå vejen igennem det enorme drivhus, kunne de store stålsøjler måske lede tankerne til en anden flot Københavns bygning, nemlig Ny Carlsberg Glyptotek. Søjlerne i vinterhaven på Glyptoteket ligner nemlig ret meget dem i Palmehuset, men det er måske heller ikke så mærkeligt, i det Jacobsen nok havde mere end bare en finger med i spillet, hvad angår begge bygninger. Københavns Botaniske Have har haft flere beliggenheder i fortiden. Senest var det området bag Charlottenborg, som bød på en lille botanisk have. Denne blev dog sløjfet, angiveligt for at få plads til boligbyggeri. Bag ved Palmehuset findes udgangen mod Østerfejlmarsgade. Går man ud af denne og drejer til højre, kommer man hurtigt til krydset med Sølgade. På den anden side af Sølgade, lige for, er der en indgang til Østre Anlæg. Det synes svært at angive et præcist årstal for Østre Anlægs etablering. Området var faktisk det første, der blev udstukket til park allerede i 1871, men endte med at blive det sidst færdige. I 1873, året efter den endelige plan om, hvorledes de gamle volde skulle benyttes, lå fast, blev anlægsgartneren Ove Høge Hansen ansat som den første stadsgartner. Det er ham, der gradvist har stået for at forme og skabe det østre anlæg, vi ser i dag. Østervold var den sidste strækning af volden, der blev nedlagt, og enkelte dele af denne vold stod helt ind til 1912. Denne del af volden lå noget afsides i forhold til resten af byen, og selv den dag i dag kan man mærke, at Københavns midte snarere trækker mod Vesterbro end mod Østerbro. Derfor tog det altså også en del år at nedrive denne strækning, og man kan vel diskutere, om den nogensinde er forsvundet helt. Selvom nogle store bidder af parken er blevet optaget eller afskåret til blandt andet Statens Museum for Kunst, som ligger i hjørnet ned mod Kongens Have, og den åbne banegrav med strækningen mellem Nørreport og Østerport station, så er parken alligevel en lille bid af det gamle voldanlæg. Ser man parken fra oven eller på et kort, kan man tydeligt se den gamle stadsgravs zigzag-mønster ganske velbevaret. Går man nu fra den førnævnte indgang ned til søen og over dæmningen til den modsatte bred, møder man efter hinanden to stier, der går til venstre. Først en, der går langs den gamle stadsgravs bred, og derefter en, der skroner opad mod en af anlæggets legepladser. Går man derop, finder man også Louis Hasselrigs store Danmarks monument, som i 1919, efter voldsom kritik og efter Hasselrigs død i 1912, blev flyttet til denne diskrete lokalitet fra det oprindelige opstillingssted foran Statens Museum for Kunst. Den forhøjning, man nu står på, hvor man også kan stå og skue ud over resterne af den gamle stadsgrav, er nok den mest velbevarede af de gamle bastioner, nemlig Puklos Bastion. Bastionen er opkaldt efter den hollandske officer Eustachius Pukler, der ledte forsvaret af denne voldstrækning under stormen på København i 1659. Går man derefter ned igennem haven mod Østerport og ud af hjørneindgangen der, kommer man ud på Osloplads. Drejer man derpå til højre og går hen til hjørnet ved den fri udstilling, står man faktisk på stedet, hvor Østerport engang lå. Denne port var nok den mindst betydningsfulde af de københavnske porte. Den blev hovedsageligt benyttet, når folk skulle til og fra Helsingør, måske på vej til eller fra Sverige. Den så en smule mere fornem ud end Vesterport, men var ikke ligefrem noget pragtværk. Porten fik sit endeligt i 1857. Det var så enden på vores tur langs de gamle københavnske volde. Altså dem mod siden og for uden Kastellet selvfølgelig. Inden jeg runder af, vil jeg lige kort oprise lidt om tidslinjen for voldenes og portenes sløjfning, og lidt om, hvordan planerne for deres fremtidige brug blev lagt. I 1851 foreslår en kommission, nedsat af krigsministeriet, at en ydre fæstningslinje uden for kanonskudhold af byen oprettes. Året efter opgives det ydre demarkationsterræn, og samme år stopper prusekikkeriet og opkrævningen af bompenge. I 1855 nedsættes en ny kommission fra krigsministeriet, som nu foreslår voldene totalt nedlagt. Salget af det indre demarkationsterræn samt voldområdet kan så passende finansiere en ny fremskudt fæstningslinje. I 1856 bliver de militære skildvagter ved alle porte inddraget, og København er ikke længere en fæstning. Også i 1856 bliver Nørreport revet ned, og de andre porte følger i 57 og 58. Sløjfningskommissionen bliver nedsat i 1858 og foreslår straks, at voldterrænet bliver solgt af til bebyggelse. Dette forslag gennemføres ikke. Igen i 1865 kommer Sløjfningskommissionen med et forslag. Denne gang om, at voldene og kastellet helt jævnes med jorden. Dette forslag falder efter kritik fra Kunstakademiet. Arkitekten Ferdinand Mildal udgiver i 1866 et forslag til benyttelse af de gamle fæstningsværker, hvor i hele voldterrænet bevares nogenlunde som det er. Magistratens embedsmænd går dette i møde med et kompromis, hvor terrænet omdannes til en række parker, og dette bliver det endelige forslag. I 1867 vedtager Rigsdagen loven om demarkationslinjens ophævelse, og området mellem volden og søerne frilægges. En købekontrakt mellem staten og Københavns kommune angående Voldene indgås i 1869 og træder i kraft i 1870, og nedrivningen af Nørrevold påbegyndes. Også Vestervold var klar til nedrivning på dette tidspunkt, men man ventede med dette til 1880 for ikke at sænke grundpriserne på de nyligt tilgængelige områder. I 1872 bliver den endelige plan for bebyggelse og disponering af fæstningsterrænget godkendt af Christian 9. og nogle år efter begynder anlæggelsen af de første af parkerne. Allerede fra 1850'erne bliver der altså debatteret om, hvorledes det gamle voldterræn skal bruges. Teorier om folkesundhed i denne periode gik kraftigt på, at lys og luft var nødvendigt for at holde folk raske og efter koleraepidemien i København i 1853, kan man let forestille sig, at sundhed stod højt på dagsordenen. Skulle byen udvides og brede sig, måtte den også have gode og kraftige lunger til at ånde. Mange planer fra høje steder gik på at udnytte voldområdet til maksimal profit, men sådan skulle det ikke blive. Takket være besindige stemmer fra byens borgere, kunstakademiet og selvfølgelig den gode Meldal Ejer for Glemme, endte København med at få en række dejlige parker og haver som erstatning for voldterrænet. Nok var man i gamle dage glad for at kunne spasere og promenere på voldene, men de udgjorde også en fysisk og mental begrænsning for byen. Oprettelsen af et parkbælte langs det gamle festningsværk var et sundt og godt kompromis, som tillod byens udvidelse og vækst uden at frarøve københavnerne, grønne og skønne områder i den indre by. Til forlystelse, børneleg, gåture, afslappning eller måske endnu et forbudt stævnemøde på den gamle Hans Bastion. Tak for at have lyttet med på dette podcast om skabelsen af Københavns Grønne Bælte. Jeg håber, turen har været interessant.